Er der lyd? Er der lyd? Ja. Hvad så? Prøv lige at lave det der, ligesom på en MacBook. Hvorfor er det ligesom på en MacBook? Okay. Jeg skal lige få fat i den. Okay, så kommer den herop. Så kommer der sådan en anden ting på. Ej, må jeg prøve? Nej. Ja. Hvad er det? Jeg kan også lave sådan her. Og man kan den her. Og man kan lave sådan noget, så går vi langsomt. Så kan man lave den her. Så er I bare underlig og klam. Ej, hvor fedt! Så er vi censureret. Nice, mand. Så er vi blevet til Andy Warhol. Og så er vi blevet gamle. Fedt. Og det er sådan underligt. Så er vi her Ray. Hvad? Klamt. Nå, skal vi se film? Ja, okay. Må jeg se dine billeder?